Nå, jeg har to. Okay. Det kan være, jeg fik en ekstra bare til den her mission. Det kan sgu godt være. Så hvilken en var det? Bliver lige nødt til at tjekke. 7'eren. Nej. Okay, jeg bliver lige nødt til at gå ind og assign to slot. Er det ikke det, man gør? Jo. Sådan. 8. Got it. Skal jeg ikke bare gøre det sådan her? Super. That should do it. Kan du ikke lige holde kæft? Super duper. Ellers andre? Tror jeg ikke. Okay. Lad os ellers gå i gang. Gotta try the flamethrower. Ja, selvfølgelig. Yeah! Hvad så? Doggy. Har du gang i? Du skal ikke lige slå dig. Hold dig væk. Damn right, Jason. Let's lige reload. Jeg ved ikke. Det er det, når jeg sigter. Jeg ved ikke lige, hvad forskellen er. Whatever. Vi fyrer bare af her. Det handler nok mere om bare at sprede ilden, så måske skulle jeg lige fokusere lidt herover også. Ah ja. Sådan. Jeg har gjort det helt forkert. Ja, okay, jeg fik det startet noget derovre. Det var da altid sådan noget. Det kunne selvfølgelig også godt være, at jeg kunne spice det lidt op ved at gøre sådan her. Jeg håber, det hjælper lidt. E for the fuck of it. Yeah! Spread the love, man! Ja, har I det, venner? Eller hvad? There we are. Så går vi bare videre til næste. Åh, jeg skal lige reload. Jeg skulle da også lige til at sige, hvis de ikke havde tænkt over, at spilleren måske ville løbe tør, så er det lidt dumt. Okay, er der flere fjender her? Og der er en der. Ah, den går ikke. Sådan. Hvem er hans ven? Sådan. Er de alle sammen færdige? Godt lige kickstart det lidt. Og lige få sætte gang i festen. Sådan. Yep. Siger du ikke. Du skal ikke få nogen gode idéer, Jason. Bare stå lidt ind i midten, før det begynder at sprede sig. Det går nok. Spread the love, man. No, no, doggy. Ah, shit. Dum hund. Ah, whoops. Ah, de der dumme eksplosioner, de var ikke nok. Skal... Det skulle være... det skulle være sammen med min flamethrower, at det så... At det så blev gjort. Okay, er der noget herinde? Super. Ah, så kommer der venner. Så kommer mine venner, ja. Følg shotgun regnen. Er den der eksploderet? Ja, den vist. Ja, lad os fortsætte med at sprede ilden her, mens at den eksplosion lige hjælp lidt. Hehe. Du kan også lige føle kærligheden. Yeah! Er du ikke bare on fire now, hva? Sådan. He's burning on the weed. Get him! Så hvem er det der? Nå, det er dem der nu. Jeg skal lige fokusere her først, drenge.
Excuse me. Yeah. Damn right, Jason, damn right. Sådan. Hehe. Tror jeg er ved at komme ind i rytmen her. Lad os lige jobbe på dem her også. Ah, lige for at være sikker. Fireproof. Sådan, you can't touch me. Den er også vigtig. Yeah. Awesome, awesome. Ah, ja. Ah, nej. Dreng, nu skal vi ikke komme for godt i gang her. Der skal være plads til at sprede den her kærlighed. Kom nu. Alle sammen, syng fællessang. Gør, hvad I nu gør. Ah, godt. Nu begynder det at gå galt. Først nu. Det andet, det var fint før. Men først nu begyndte det at gøre. Kan jeg lige kickstart den der også? Super. Så lige reload her. Kan jeg lige regen den nummer 2 bar der. Og har jeg flere fireproof? Tror jeg desværre ikke, jeg har. Der står rigtig mange venner og kramser. Alle sammen her. Syng fælde sang. Yeah. I klarer det så godt, drenge. Går sgu fint. Jeg vil ikke forstyrre dig, du så så sød ud der, men det er desværre lige nødt til. Bitch went flying. Okay. Whoop. Jeg har ikke lagt mærke til, at der var så meget dubstep. God, jeg er ved at vende mig til det her shit. Fuck. Yeah. Må jeg ellers ind og få noget ammo til min, hvad er det? Der var den! Jeg skulle nok have chainet, men det fik jeg ikke lige gjort. Men jeg skal ind og have noget ammo til... jeg er også lige mere... Hvad er det? First aid kit, eller first aid, er det så bare. Sådan. Jeg skal ind og få noget ammo til min... Hvad fanden er det, der? Flamethrower, der var den. Har jeg det liggende her? Fik jeg ikke engang set. Pis. Jeg tror også, at de bliver ved med at komme, så jeg skal bare brænde noget mere shit. Men jeg har næsten ikke mere ammo. Det siger jeg selv. Lige to flue med et smæk, for startet hilden der, og så får sat det sammen. Har jeg sådan noget herinde, måske? Der var vi. Sådan. Så skal jeg reload den her fandens ting. Nu var jeg lige inde i sådan en god rytme. Lad os få startet en del her. Kickstart my heart. Jeg tror ikke det er sådan den går. Men whatever, you get the drill. Jamen, der var ikke nogen, jeg kunne ramme. Damn right it was. Okay, kan vi ikke lige reload den her assassin? Tak. Var der også noget loot dernede? Great Scott. Tænker lidt, om jeg bare skal gå på en rampage. Ja, det gør det sgu. Men er der ikke mere, jeg skal brænde? Nu skal jeg bare dræbe de her røvhuller. Så må jeg nok blande lidt op. Mix det lidt op her med shotgun og flamethrower. Ja, jeg må heller lige heal mig. Så ja, den burde være good to go. Sådan. Var der loot der? Det var der sgu også. Yeah! Okay. Og du der, du skal i hvert fald helt sikkert ned og på... Nej! Det var så bare det, der ikke måtte ske. Bl-
lige sige, der er et checkpoint i den mission. Altså, ja, okay, hvor er der så et checkpoint i den mission? Hvor i missionen kommer jeg til? Ah. Ah. Jo, vent, det er dernede. Alt det her, det er brændt. Super. Så reloader vi den her. Må jeg hellere crafte en masse syringes. Hvor er jeg i gang? Og nu hvor jeg har en pause her. Let's craft noget shit. Okay, nu skal jeg faktisk ud og finde nogle green leaves efter det her. Great. Og crimson. Ej, det var dumt. Jeg solgte dem. Sådan noget pis. Nå. Mindste kan jeg heal. Fuck. Jeg ved ikke om det var et headshot lige præcis, men spillet siger det, hvor jeg vil stole på det. Åh, der ramte jeg så ikke helt. Det var måske lidt det var måske for godt til at være sandt. Ah, goddammit. Pause. Super. Fik lige en ekstra syringe der. I form af den medkit der. Jeg ved ikke lige hvor langt den der flamme går ud. Forhåbentlig går den ud til at kan ramme jer alle. Med min elskov. Eller hvad man nu siger. Okay, ikke flere på den der. Gå lige herover, drenge. Wow, jeg kan brænde deres hylder ned. Hvor fanden tænkte jeg ikke på det? Og nu er jeg selvfølgelig snart ikke mere ammo. Kan du lige vente lidt? Jeg har en gave helt klar til dig lige om to. Der var den. Sådan. Wow, den havde jeg sgu da ikke glemt. Nå, whatever. Jeg skal lige have noget ammo, hvis der stadig ikke er noget. Det tror jeg, der er. Sådan. Der var der et eller andet, man kunne interact med. Det synes jeg også, jeg missede. Ah, penge. Jo, hvorfor? Det er da mere, end I går og har på jer, i hvert fald. Det kan jeg da godt lide. Må jeg hellere gå ind og tage det her loot nu, hvor... Jeg kommer nok ikke lige... gider nok ikke lige gå frem og tilbage efter alt det her shit. Kuban-cigar, simpelthen. Okay. Dubstep. Ham dernede er den eneste trussel. Jamen så er jeg sgu god tid. Okay, fuck it. Så skal man dernede i. Ah, ja, yeah, I see. Hehehe. Ja, jeg tror sgu lige, jeg beholder den her. Der er alligevel så meget ammo til den. Kan lige så godt. Willis. Nå, han hedder Willis. Didn't think you would be that easy, would you? Ham, der hedder Willis. Okay. Det glemte jeg lige. Sorry. Ja. Der. Åh, den ser fancy ud. Den er noget godt. Det var der i hvert fald. Awesome. Lige det sidste om den sidste omgang loot her. Shutter shades. De er altid et hit. Skulle jeg da mene. Sådan. Åh, der er stadig en del plads i den loot sack, så det er jo fint nok. Hvad skal jeg så? Skal jeg bare snakke med Willis igen? Jamen. Hvad gør vi så? Skal jeg... sorry. Lad os lige se på kortet. Jeg kan bare... fast travel. Jeg skal bare til Bad Town. Og så vil jeg... jo mene, at den er gemt, så... vi gemmer bare de... næste dejlige missioner med Willis til næste gang, så her. Uden våben eller noget som helst i hænderne, så... siger jeg tak for den her gang.
håber, I nød at se mere Far Cry 3 igen. Jeg synes i hvert fald, at vi lige kom en del videre. Så forhåbentlig så er der ikke mange gange til, at vi kan sige, at det her spil er klaret, og jeg har lavet en hel serie og alt det der. Så i hvert fald, jeg håber, I nød, hvad I så, og vi ses næste gang med mere Far Cry 3.